video. I dag der spiller vi et eller andet Miner Simulator, et eller andet, sammen med min ven Marius. Så lad os bare komme i gang med videoen. Okay, Matt, det er et eller andet med, at man skal mine nogle blocks, tror jeg. Ja, det er sådan, jeg tror det går ud på, så tror jeg man miner denne her, og så tror jeg det... Ej, jeg tager altså auto mine på. Nå, så skal man sådan mine ned. Okay. Sådan der. Men hvordan miner man så ned blandt det egentlig? Og prøv at kigge ud i siden. Har du så ikke fået sådan en, så kan jeg... Så er det hernede over. Nå! Hvem er det? Ja. Der er noget, jeg tror, YouTube tror... De tror sikkert, at din account er en random account. Men faktisk er hans account faktisk en helt ny YouTube-account. Ja. Så ja. Han er bare købt Robux, og så ja. Nå, ja, kan man egentlig spins? Nå, lad os se her. Daily. Du kan få et gratis pet, egentlig. Og hende? Nå, der er spin. Over ved Daily. Er der også? Jeg ser lige, hvad jeg får spin. Hvad kan man få? Okay, jeg fik 40 gange mining eller sådan noget. Nå, lad os se her. Hvad kan man få inde i shoppen? Nå, jeg tror ikke lige, det er sådan helt vigtigt lige nu i hvert fald. Jeg tror bare, jeg prøver at få lidt... Kan man rebirth? Oh my god, jeg kan allerede rebirth. Altså, hvordan rebirther man? Der er en ude i den ene side, som hedder rebirth. Nå. Ej, nu kan jeg komme videre. Ej, Malte. Jeg har ikke engang rebirthet endnu. Jeg kan ikke engang rebirth. Kommer man op i level eller sådan noget, Malte? Op i level? Ja. Jeg tror, det er sådan, hvem der har flest en rebirth. Jeg er sikker. Ikke... Nu kan jeg spinde. Hvad får jeg, mon? Jeg får en eller andet potions, tror jeg. Ej, man kunne købe... Jeg kan købe man kan købe 15 spins for 200 Robux eller 3 spins. Og det er alligevel ret godt. Det kunne man godt købe. Det kunne man faktisk godt overveje. Ja. Yeah. Nå, lad os se her. Ja. Jeg fik et rigtig godt pet faktisk. Jeg fik et på 22%. Og min YouTube, husk lige at gå ned og like og subscribe. Det vil gøre os virkelig glade. Og så når vi rammer, du ved hvad, Malte? Hvad skal det så? 500 abonnenter her på kanalen. Så laver vi en giveaway på en af de spil, som I spiller. Og I må den, som vinder giveaway, må helt selv bestemme, hvad for en. Men det er på en live. Vi laver giveawayen live. Vi går live den dag, hvis det er, vi kan. Den dag, hvor det er, vi får de følgere eller abonnenter. Ja. Eller dagen bagefter. Præcis. Hvor mange wins har du? Jeg har over 200. Mener du det der? Ja, kig op på leaderboardet. Ja. Men er du klar på, hvor mange wins man kan købe? Jeg ved det ikke, og jeg gad heller ikke at vide. Du kan købe 15 billioner wins for 100 ro. What? Må jeg se her. Er det inde i shoppen? Ja, hvis du trykker på plus. What? Hold da op. Det kunne man da godt. Vel, så kunne man jo faktisk bare gå hele vejen videre og bare fortsætte dernede af. Ja, det er rigtigt. Vel, der er jo sådan... Oh my god, det... Nå, hvad kan man her? Already? Danke. Kan man få en ny pakke eller sådan noget? Sådan en ny ny X? Hvad koster VIP mon Game Passes? Hvor er VIP henne? VIP. Hvad kan man med VIP? Det står der så ikke. Man kan også købe æg. Ja, det har jeg faktisk godt lagt mærke til. Og du kan også købe dobbeltsving og alt muligt andet. Ja, jeg synes, det er helt vildt. Ja. YouTube, hvis I har prøvet det her spil, ikke også, så må I meget gerne lige skrive det i kommentarfeltet. Malte, kan man få en anden pickaxe eller sådan noget? Eller beholder man dem her? Det ved jeg faktisk ikke lige. Ja, man kan faktisk godt få en anden pickaxe. Hvordan? Og på pickaxes? Ja. Og... Nå. Og mig... Sådan der. Ej, nu ser min sejr ud. Ej, og jeg kan rebirth igen. Ej, så skal jeg lige op. Hvor mange jeg har 3 rebirths.
Men så sagt, ja. Er du stadigvæk ved starterverdenen? Ja. Jeg har 15 wins. Det er altså virkelig et godt valg. Nej. Nu har jeg 18 wins. Så ja. Nå. Jeg overvejer, Malte. Jeg ved ikke, om jeg gider, men man kunne faktisk godt købe den der, hvor man får 15 millioner wins. Ja, og desuden, det er ikke dyrt på en eller anden måde. Ja. 900 Robux for 15 millioner wins. Og free pack. Og Nu har jeg 21 wins. Videre til næste verden. Men Malte, hvordan er du så hurtig? jeg har 3 pets. Så det er sådan, og en af dem er legendary. Malte, har du skippet? Eller? Nej, det Hvordan har jeg faktisk ikke. Jeg har sådan, der er en, nu har jeg en til dem. Malte, hvad gør man? Der er en ude i siden, som hedder Daily. Klik på den, så kan du bare klemme den. Nå! Det vidste jeg ikke engang. Jeg synes, det er okay. Og ellers så, vi skal lige helt vejen ned i bunden, og så hopper vi videre til næste, sådan der. Jeg kan ikke finde Daily. Der er en Daily ved mig i hvert fald. Hvorhen er den cirka sådan? Man kunne også bare overveje at købe sådan en VIP. Hvad får man af VIP? Det er det. Unlock VIP, blok, VIP, tag and VIP giftes. Du, altså sådan, hvis det, du kan sådan få meget hurtigere og stærkere pickaxe, ved jeg. Det lyder det godt. Ja, præcis. Malte, du er ikke klar over, hvor hurtigt jeg kan pickaxe nu. Hvor er det, kan du pickaxe nu? Jeg flækker næsten, hvad det nu hedder. Nu spiller jeg heller ikke så meget Minecraft, men jeg flækker på næsten Enderdragen. Nej, hvad hedder det der, som man bygger en portal af til Enderverden? Nå, Obsidian. Ja, Obsidian. Jeg smører bare næsten Obsidian med det samme. Ja. Så det... Nå. Jeg tænker... Jeg tænker, jeg køber VIP. Malte, jeg har lidt over 600... Nå, nu har jeg VIP. Sådan der. Nu kan jeg komme rigtig hurtigt afsted. Nej, Malte, har du købt VIP? Jeg har lige købt VIP, ja. Så Ej, nu kan jeg komme ordentligt hurtigt afsted. Malte. Hvad laver du derinde? Jeg er i gang med at pickaxe, men jeg er lige rebirthet, så min pickaxe er ikke så god. Nej, okay. Og ja, jeg skal også ind og have en ny pickaxe. Hvis jeg har... Jeg skal bare tage den der. Hvordan fint er det overhovedet, man får en ny pickaxe? Det er inde på den, der er en, der hedder pickaxes. Skal man ikke have... Nå, man skal have bedre string! Nå, det skulle jeg ikke have sagt, Malte. Fordi så... Nej, nu blev det bedre end mig, så det kan ikke lide. Nå. Så skulle jeg lige sige det. Altså... Jeg kan faktisk snart rebirth. Ej, jeg hopper lige herned, og så tager jeg lige det her. Så går jeg videre til næste. Nu gælder det bare om at få rebirths. For så rører jeg over på den anden side. Nå. Okay. Så YouTube i hvert fald. Malte, du ved, du kan hakke på en ting, hvor du får 18 så meget gang... 18 gange mere string. Men YouTube, i hvert fald, det her det er min første video på den her kanal. I hvert fald. Så jeg tænker, det kunne være... nu kan jeg rebirth, nu kan jeg komme videre til næste... Snyd. Kan jeg ikke? Jo, så. Malte, jeg kan købe verdens bedste pickaxe. Er det verdens bedste? Ja. Hvad gør når det gør speed? Nej, Malte, det gør det ikke. Nej. Nu har jeg lige købt den næste pickaxe. Nu har jeg en lille pickaxe. Og nu har jeg en lille pickaxe. Det passer til mit skin. Ja. Det ser nice ud.
Så Lad mig se, hvad for en PS jeg nu skal købe. Nå. Okay. YouTube i hvert fald. Vi elsker at lave de her videoer. Så længe I tager godt imod dem og sådan noget, så elsker vi at lave de her videoer. Ja, det er rigtigt. Vi elsker at lave content til jer. Og hvis I gerne vil have, at vi bliver fuldtids YouTuber, så skal vi bare ramme 500 subscribers inden, Lad os sige... inden næste sommer. Næste sommer. Nej, inden næste år. Skal vi sige inden næste år? Nej, Malte, der er 2 måneder. Okay, så inden næste sommer. Ja, inden næste sommer. Okay. Så... Lad os se. Malte, der er race. Er der race? Nej, det er der ikke, Malte. Det er der ikke. Lad os Hvor? teste her. Ikke nogen steder, ikke nu. Hvad? Slet ikke fordi på din skærm. Hvorhen på min skærm? Der er jo ikke nogen races. Godt. Malte, er du klar over, hvor meget folk grinder det her? Ja, det er sindssygt. Ja. Altså, jeg er nødt til at rease min karakter. Og alle rebirthede i racet. Og det var altså lidt en dårlig idé. Nå, ja. Prøv lige at gå hele vejen til tilbage til sidste. Start. Kan du se, at jeg står og miner herovre og farmer? Hvorhen? Over på den anden side, hvor du er. Ej, Malte, stop nu med at drille mig. Men Malte, kan man også... Er der mere overhovedet, man kan købe? Ja, det tror jeg. Jeg kan lige tjekke ind i shoppen. Og man kan have 6 flere pets på. Malte, hvis du er henne og mine på den der, hvor der står VIP med styrke, så får du 40 gange så meget hos mig. Ja, og herover så får jeg virkelig... Altså sådan, her der er det over 200% mere. Derom. Så det er chill. Men Jeg skal bare... Okay, altså. ja. Nå, YouTube. Lad os se her. Jeg skal nok også til at købe nogle bedre pets. Det kunne faktisk være en god idé. Hvor mange rents har du egentlig nu? Det har jeg så ikke råd til, det der. Jeg har ikke råd til nogle pets. Måske jeg bare lige skal skaffe nogle wins. Hvor langt Er der er jeg fra? Robux, Malte? Hvad? Er der pets, der koster Robux? Det tror jeg. Ja. Det kan du begynde. Men YouTube, I skal like og subscribe. I skal ikke. Det vil bare gøre os virkelig glade. Vi sætter så stor pris på det. Det er nemt og lækkert, i hvert fald for os. Det gør os virkelig glade. YouTube, en af grundene til, at vi gerne vil have I liker, det er fordi Malte, han bruger jo penge og sådan noget på, at han skal købe Robux til sådan nogle her videoer. Og sådan noget, det bruger mig med. Så vi vil gerne have, at I subscriber og sådan noget. Fordi hvis I ser videoen, så får vi sådan cirka 25 kroner for hver serie, vi får, når vi rammer 500. Og det vil vi sætte virkelig meget pris på. Fordi så kunne vi bare købe Robux. Og så kunne vi lave en hel masse videoer til jer. Og vi vil bare spille alt, hvad I har lyst til, at vi skal spille. Valorant, Malte. Altså, I kan sige alle spil. Ja, undtagen det bare ikke er verdens mærkeligste spil. Undtagen det er sådan noget underligt. Ja. Okay. Malte, jeg er nået til lavaverden. Lavaverden. Ej, fedt. Jeg er bare noget længere end dig. Malte, stop. Nu kan du ikke drille mig. Ej, YouTube, bare lige ind på det. Okay, og drille en gang imellem. Nej. Jo. Malte, nu skal du ikke på YouTube på og drille deres venner og sådan noget. Man må ikke drille. Ej, det er ikke synd. Men altså, sådan, hvis man er sådan lidt bedre end dem i et spil, så må man godt lige sige, haha. Nej, Malte, det må man det ikke. Det må man da godt. Ej, jeg tror ikke, YouTube gider at høre på os diskutere. Jeg tror ikke, de gider høre på dig snart. det ved man ikke. Nå, Nej. lad os se her. Ej, nu vil jeg bare gerne ned.
Men YouTube, hvis I har prøvet det at spille, så skriv lige i kommentarfeltet. Det vil jeg faktisk gerne lige vide. Vil du også det, Marius? Og hvis I har set hertil, så skal I skrive... Hvad skal de skrive, Malte? Jeg tror, I skal skrive... Skal I skrive Minecraft, eller... Skriv Minecraft. Ja, skriv Minecraft. Men hvis I ikke kan skrive Minecraft, så skriv... Mine. M-I-N-E. Du kan lige sætte noget op, hvordan man skriver til Minecraft. Ja, det står lige heroppe. Yes. Altså, Malte. Ja. Det tager mig 100 år. Jeg rebirther ikke igen. Altså, jeg venter. Du bliver nødt til at rebirth 8 gange. Jeg har 10 rebirth. Er jeg ikke bare god? Altså, vil du vide, hvor mange rebirths jeg har? Ja, du har 2. Hvor kan man se det? Det kan jeg se op på leaderboardet. Nej, jeg har 50. Ja. Så vil du allerede være længere end mig. Men jeg er også længere end dig. Du kan bare ikke se det. Du er alt for blind. Nå ja, det er fordi, du er sådan... hele vejen over ved sidste. Ja. Mhm. Så det er derfor, jeg kan se det. Jeg har ikke så mange rebirths. Jeg har ikke mange rebirths nok til at kunne se det. Nej. Ja. Hvad er det? Slet ikke. Det er min fætter, der har... så lidt. Nu kan jeg høre. Nu kan jeg spænde igen. Hvad må jeg får? Jeg får en... Hvor fint skal man bruge 8 Robux? På Nej, hvad? 8. Jeg mener... Follow Free Huge follow os. Sindssygt pæt. Hvad er det for et sindssygt pæt? Jeg ved det ikke. Og nu kan jeg rebirth igen. Det kan jeg også. Hvor meget vil jeg få? Nej, jeg får intet af dem. Jeg kan rebirth igen. Yes. Hvorfor skal jeg bruge 300 Robux på den her? Jeg kan faktisk vælge at købe et limited pet. Nej. Det er bare en god idé. Men lad os... Hvis du køber så meget, så lad os spille det her spil noget mere, faktisk. Ja, hvorfor ikke? Ja. Men jeg ved heller ikke helt, hvor god er... Altså, det er sådan... Okay, den er... hvis jeg køber det pet, ikke også? Så kan jeg love dig for en ting. Det går meget hurtigt, så. Ja. Som i, når jeg siger meget hurtigt, så mener jeg meget hurtigt. Hurtigt. Og det er limited. Lad os se herinde. Det er også limited æg. Hvad? Jamen altså. Jeg skal bare købe Robux i dag. Ja. Hvor mange... Nå, lad os se her. Jeg har fået boost med min pickaxe. Nu skal du være med at lyve. Nej, men det er ikke engang løgn, det har jeg faktisk. Er det VIP, der har givet det? Nej, jeg har ikke... Nej, det ved jeg faktisk ikke. Eller har du bare fået det random? Jeg har bare fået det. Irriterende. Jeg synes, det er mega fedt. Altså. Jeg synes, det er irriterende. Witty. YouTube, like, subscribe. Husk, vi laver en giveaway, når vi dropper. Ja. Hvad er det, så siger du det? Når vi rammer 500 hvad? Abonnenter. Ja! Like og subscribe. Og hvis I gerne vil have, at vi laver blogge og sådan noget. Sig det! Og hvis I ikke vil gå glip af det her, så husk lige, ellers så pause videoen, gå ned under, like og subscribe. Eller bare like. Så kan vi se, at I godt vil se mere af det her. Og så tænk på YouTube. I skal tænke på... Der er noget, I virkelig skal tænke på. Men jeg kan være ved det. Men I skal bare lige tænke. I kan tænke på, hvis I ser den her video færdig, og så ikke subscriber eller noget, så ser I ikke også igen jo. Nej, så får I ikke en notifikation, hver gang vi lægger en video ud, eller et eller andet. Ja.
Malte, jeg har fået et til spin. Det har jeg fået for længst. Nu skal du stoppe med at drille mig. Man kunne faktisk godt købe 100 spins. Malte? Nu stopper du. Eller 15, eller 3, men altså... Ej, jeg skal heller ikke være for... Så vil jeg købe 3. Nu tænker jeg, nu skal vi se her. Altså, jeg tror, 3 spins, det vil ikke være så godt. På grund af, at det bare spins. Jeg vil hellere købe noget, et limited pet, Malte. Fik du overhovedet købt et limited pet? Det tænker jeg at gøre nu. Er du 100? Nu har jeg gjort det. Nej. Hvor mange Robux koster det? Det var 400. Så er det Ej, der. Malte, du har brugt alt for mange Robux i den her video. Ej. Nå, lad os se her. Men nu Sådan tror jeg der. lige... Jeg tror lige, du skal kigge på mit styrke. Hihi. Altså, Malte, nu kommer vi også til at spille det her spil meget. Ja, Det er jo faktisk rigtig sjovt. det er det faktisk. Så, lad os se her. Nu bliver jeg da bare mega god. Du skal ikke kigge op på mit styrke på nogen måde. Okay? Malte hacker, Malte hacker, Malte hacker, Malte. Ej, det er bare et limited pet, som... vil du vide, hvad det gør? Hvad? Det giver mig 1,8 billioner i pickaxen, og så giver det mig 300 millioner i wins. Kan vi godt? Så kom vi da ind i næste, i hvert fald. Jeg kan ikke. Altså, Malte, men jeg kan... Sådan der, nu kan jeg. Auto. Så Åh, går det for langsomt, eller hvad? Malte, kom her til start, fordi du skal lige købe 30 æg, fordi så kan man trade. Nej, Fordi jeg tænker, vi kan trade. Oh my god, man kan bare købe flere af de der pets jo. Nå, nu tænker jeg også lige... Du skal ikke kigge op på min wins, der sker ikke noget usædvanligt. Jeg bliver dummere end dum, altså. Min wins har det helt normalt. Så ville det være dumt at købe 5 billioner wins. Ja, jeg har allerede over billioner. Så er det godt, du ikke købt 15 billioner wins. Ja, Fordi så vil du blive scammet. virkelig meget. Kan man ikke få auto på en eller anden måde her? Auto hvad? Auto der. Ej, for at få auto, så skal jeg join deres gruppe. Lad os gøre det egentlig. Så hopper vi ind igen. Jeg tænker, vi cutter her. Så kom vi ind, YouTube. Men Malte, så køb lige 30 æg, fordi så senere i videoen, så vil jeg gerne trade dig jo. Det ved jeg ikke lige, om er en god idé. Jo, Malte, det der er en rigtig god idé. Og så skal jeg bare til at løbe hele vejen. Hey, Malte, kom og køb æg. Vi skal jo Kan trade. man trade? Kan man trade i det her? Ja. Når vi har købt 30 æg. Jamen, jeg tænker bare, at jeg gør det derovre. Okay. Så trader du mig lige nogle æg derfra, okay? Kom, De gør jeg kan lige tjekke, hvor gode de er. Ej, de er slet ikke gode. Ja, men nu har jeg også købt et limited pet. Ej, de er faktisk ikke helt gode. Ja, men nu må du gerne stå. De er bedre end mine pets. Det kan jeg i hvert fald sige. Det kan jeg i hvert fald give dig. Ej, ret i. Malte, hvor mange æg har du købt? Hvor mange jeg har købt? Lad os se her. Jeg har købt 8. Og kan du trade endnu? Nej, så der man skal købe 50. Køb lige 50 æg. Kan du? Jeg er i gang med at gøre det. Men jeg kan ikke trade. Jeg tænker lige at stå og farme lidt, så der jeg bare lige kan komme herned. Ja. Få lidt flere wins. Ej, det tager lidt for lang tid. Det gider jeg magter ikke. Så Malte, bare køb æg. jeg tænker lige, vi laver en timelapse her, så... Så gjorde vi det, så gjorde vi
i hvert fald, så fik vi gjort det YouTube. Så vi vil undskylde, det tog sådan lidt lang tid. Vi vil bare gerne lige have lidt. Mange pets. Ja, og i mellemtiden, I var væk, så spurgte Marius, om han godt lige måtte låne nogle pet til os at blive god. I hvert fald. Så det tænker jeg godt, han må. Ej, Malte. Der står det ikke er unlocket for dig. Nå ja, det er fordi, jeg kun er kommet til at købe 49. Du køber bare lige et til, ikke også? Ja. Det tænker jeg i hvert fald lige at gøre. Så er jeg lige nødt til at reset character. Ja. Og så YouTube, og han må kun låne det i 1 minut. I hvert fald. For ellers så... er du klar? Vent, jeg skal bare lige delete et pet. Så kommer jeg bare her nu. Køb et nyt. Hvad? Så skal du bare lige købe et nyt. Ja, nu er jeg klar. Okay. Skal vi sådan her. Trade. Nå, mit inventory er fuldt, så jeg skal lige slette nogle pets. Jeg var også slet nu. Delete. Nå. Og så... Så. Så den der. Ja. Den der. For du kan kun have 4 pets på. Hvor er det gode bedste pet, som du har? Jeg burde meget gerne kun have det på nu. Giv dig det nu. Tak for at jeg må låne dem. Det var så lidt. Nå, er du klar? Ja. Så venter vi bare lige 1 minut. Tusind tak, Malle. Nu skal jeg bare lige hele vejen herhen. Mini. Så kan jeg da bare gøre sådan her. Ej, jeg tænker ikke, jeg kommer til at gøre det der. Jeg tager bare... Og trace det. Ja, det her. Er der ikke en... Så er der lige næsten gået 1 minut. Nu er der gået 1 minut. Vent lige med, jeg skal bare lige have lidt mere string, okay? Nej, du skal give mig den tilbage nu. Okay, Malte, okay. Du skal give mig den tilbage nu. Ja, lige om lidt, jeg skal bare lige... Nu! Malte! Ja, jeg skal nok trade dig, Ja. 2 sekunder, jeg skal bare lige have 8 rewaves. Du skal give mig den tilbage nu! Nej! Du skal give mig den tilbage nu! 2 sekunder, Malte. Jeg skal bare lige have 8 rebirths. Nej, det skal være lige nu. Men Malte, hvor mange rebirths har jeg? Du har 7. Jeg mangler 1 mere. Skal du også gå virkelig hurtigt? Det gør det også. Nu er der gået 2 minutter. Ja, undskyld, Malte. Nu har du også fået det. Jeg skal bare lige det her. Nej, du skal give mig dem tilbage lige nu. Jamen, jeg skal bare lige videre til Roll 2. Og så giver du mig dem også. Okay. Du skal give mig dem tilbage lige nu. Ja, men jeg trader dig. Godt. Prank! Pis! Du skal give mig dem tilbage lige nu. Nej, du får dem aldrig. Like for part 2.